Tredje bil. Tredje omgang. Tredje. Nej, anden. Tredje. Skal vi have det? Første G. Første G. Første. Ja, jeg vil så sige første. Ja. Ja. Selvfølgelig må man det. Ja. Selvfølgelig. Er det... Ja. Ham med skæg og ham Kasper. Jakob Navigaard Knudsen. Kasper Bjerre. Jamen, det er dem alle. Jeg skal da ikke. Jeg kan godt lide katte. Det har jeg aldrig prøvet. Han har en rimelig lækker overkrop. Musklerne. En lækker markeret mave. Altså når han går på gangen, så har han virkelig en rimelig sød numse. Hvad er det her for nogle spørgsmål? Jeg kan godt lide katte. En god røv. Sådan, ja okay. Rimelig ofte. Altså sådan... Ja. På en skala fra 1 til 5-5. Jeg er lidt bange for det. Du kan sige, at eleverne er jo lidt bange. Nej, det gider jeg ikke. Det er sgu da. Karen Marie. Jeg er nærmest ikke. Kan vi lade lovsag? Kasper Bjerre. Jeg skal sove i. Jeg kan ikke se! 12, tror jeg. Okay. Du skal også over. Ja. Så falder hammeren. Jamen, så bliver man nødt til at overveje grundigt, om man skal gå på gymnasiet. Det kan man ikke. Den store, tunge, lægtehammer. Selvfølgelig ned, hårdt, mellem skulderbladene. Faktisk, så bliver man nægtet oprykning, eller simpelthen bliver smidt ud af gymnasiet. Ja. Aktiviteter. Løbe en tur og... Beachvolley, kitesurfe, grille, være udenfor. Drik alkohol sammen. Alkohol sammen. Alkohol sammen. Jeg kan godt lide katte. Og drikke nogle øl.